Tyrkiet er hårdt ramt af terror og blodig konflikt få uger før det parlamentsvalg, der bliver beskrevet som altafgørende for landets fremtid. Situationen er nu så alvorlig, at bekymrede røster ligefrem taler om, at en borgerkrig kan være under opsejling. Står tyrkerne virkelig på randen af en national katastrofe? Og hvad er det for et farligt spil, præsident Erdogan spiller? Det ser vi nærmere på om lidt. Et andet sted, hvor volden også på det seneste er blevet markant optrappet, er Israel. En bølge af dødelige sammenstød mellem palæstinenser og israelere er skyllet over landet i de sidste par uger, og det fyrer gennem luften med hadefulde beskyldninger fra begge sider. Men kan situationen stabiliseres, eller er det optakten til et nyt palæstinensisk oprør, en ny intifada? Vi stiller om til Jerusalem senere. Velkommen. USA's præsident Barack Obama har besluttet, at 5.500 amerikanske soldater skal blive i Afghanistan efter 2016. Den beslutning strider imod hans tidligere løfte om at have afsluttet krigen inden udgangen af sin præsidentperiode. Den afghanske regering har svært ved at holde Taliban stangen. Særligt i den nordlige del af landet har den islamistiske terrororganisation erobret terræn. I knap to uger var storbyen Kunduz indtaget af Taliban, indtil regeringstropper i forgårs genvandt den fulde kontrol over byen. Den afghanske hær er plaget af lav kampmoral og et højt antal desertører, men kan altså nu regne med amerikansk opbakning også efter udgangen af 2016. Given what's at stake in Afghanistan, and the opportunity for a stable and committed ally that can partner with us in preventing the emergence of future threats, and the fact that we have an international coalition, I am firmly convinced that we should make this extra effort. EU's 28 stats- og regeringschefer her til aften samlet i Bruxelles for at diskutere de udfordringer, som asyltilstrømningen stiller unionen overfor. EU arbejder for at finde løsninger, der kan dæmme op for tilstrømningen af asylansøgere og migranter til Europa. Deltagerne ved topmødet skal blandt andet tage stilling til, om Dublin-forordningen skal revideres, og om der skal opstilles fælles europæisk grænsekontrol og kystbevogtning af de ydre grænser. Desuden diskuterer EU-toppen mulighederne af at øge den økonomiske hjælp til nærområderne, ikke mindst Tyrkiet, som har i omegnen af 2 millioner syriske flygtninge. Tysklands forbundskansler Angela Merkel var optimistisk forud for mødet, men manede samtidig til besindighed i forhold til konkrete aftaler. Insofern werden heute noch nicht abschließende Resultate zu erzielen sein, aber ich hoffe, dass wir deutliche Signale bekommen, dass alle Länder ihre finanziellen Verpflichtungen erfüllen und dass auch alle Länder bereit sind, Personal zu stellen. Ja, så skal vi fra kansleren til en anden stor europæer. Det er EU-korrespondent Ole Ryborg, der er med os fra Bruxelles. Ole, Tyrkiets rolle i at bremse flygtningestrømmen til EU er på dagsordenen lige nu ved EU-topmødet, og der er forlydende om, at EU faktisk er rykket tættere på en fælles handlingsplan med tyrkerne på flygtningeområdet. Kan du gøre os klogere på indholdet af en sådan aftale? Jamen, man har i to uger forhandlet intens med tyrkerne for at få lavet en aftale mellem EU og Tyrkiet. Og det begyndte med Erdogans besøg i Bruxelles i sidste uge. Men så kom de her bomber jo i Tyrkiet, og så blev udløst 3 sørgedage, hvilket betød, at så var man nødt til at afbryde forhandlingerne, og derfor så troede man sådan set ikke, at man kunne blive færdig til i dag. Men nu tyder det meget på, at i hvert fald de to kommissærer, der har været i Ankara og Istanbul og forhandlet, siger, at de er kommet hjem med noget, en aftale, som de nu, netop nu, en af dem, altså Timmermans, den viceformanden i kommissionen, han sidder nu inde, som vi har forstået det, og briefer stats- og regeringscheferne om den her aftale, og den indeholder altså blandt andet et løfte til Tyrkiet om milliarder af kroner til at hjælpe dem med at håndtere de her over 2 millioner syriske flygtninge, der er i Tyrkiet. Det handler også om at give andre indrømmelser over for Tyrkiet, sådan noget som, at man måske vil begynde hurtigere at give visumliberalisering for tyrker, der skal rejse til Europa, og også andre ting, eksempelvis tales der om, at man skal holde topmøde med Erdogan, som så kan den måde vise, at netop overfor tyrkerne, at man er på vej i forhold til et tyrkisk EU-medlemskab og den slags ting. Altså, der er jo mange ting i det, du siger, Ole, og som du også er inde på, så bliver der snakket bag lukkede døre indlysende nok lige nu om det, men altså visumfri indrejse til EU for tyrkiske statsborgere, der må du godt lige elaborere lidt, fordi det kunne da godt være lidt af en sten i skoen for eksempel tyskerne og andre, som måtte synes, at det kunne lige pludselig blive et meget stort pres. Tror du, at man fra kommissionens side vil ende med at nikke til det?
Altså, umiddelbart, når jeg kigger på de elementer, som man taler om, der skulle være i aftalen, så tror jeg sådan set, at det er beløbet, man vil give Tyrkiet et sted mellem 2 og 3 milliarder euro. Det er meget mere, end der før har været tale om. Så vi taler altså om mellem 14 og 21 milliarder kroner til at hjælpe flygtninge i Tyrkiet i de kommende år. Det lyder som et voldsomt stort beløb, og det tror jeg ikke, landene kan gå med til. Når det gælder visum, så er der faktisk det, man kalder for en roadmap. Altså, der ligger sådan set en aftale med Tyrkiet om, at man skal kigge på visumliberaliseringer for tyrkere, og det skulle man kigge på med henblik på at begynde det i 2018. Og jeg tror, det er det, man taler om at rykke frem, måske allerede til de første ting fra 2016, eventuelt 2017. Og det, man så kunne starte med, det er måske ikke alle tyrkere, men eksempelvis tyrkiske forretningsmænd, altså dem, som skal til EU, og som kan bevise, at de laver forretninger. Og så kan man så gradvist begynde at liberalisere, men i hvert fald rykke de her ting frem, hvilket jo ville være vigtigt for Erdogan op til et valg i Tyrkiet, at han kunne vise, at han har fremskridt på det her område. Og Ole, kan du så ikke lige gøre os klogere på, hvad er det så, man fra EU's side forventer at få fra Ankara eller fra den tyrkiske regering, når man nu er villig til både at forøge den rare pengemængde, man vil sende til Tyrkiet, og også altså hæve visumpligten. Så hvad skal tyrkerne gøre for EU, for at de her gaver bliver udløst? Jamen, flere elementer. For det første, det som jeg tror mange har efterspurgt, nemlig bedre grænsekontrol, altså dels kontrol af grænserne på land ind mod Bulgarien og ind mod Balkanlandene, men også kontrol altså ved den tyrkiske kyst, hvor vi har set alle de her gummibåde, der sejler fra den tyrkiske kyst over til Lesbos. Men så er der også nogle andre ting. Altså, man skal simpelthen stille nogle bedre vilkår i udsigt for de over 2 millioner syriske flygtninge, der befinder sig i Tyrkiet, og 300.000 irakere, som der også er der. Og blandt andet så taler man om, hvis tyrkerne vil tillade flygtninge fra Syrien af mulighed for at arbejde, om man eksempelvis vil stille undervisningsmuligheder til rådighed for deres børn, sådan at man, det hører man jo ofte, når man ser flygtninge, der flygter videre og siger, hvorfor kommer du nu videre her til EU-landene? Jamen det er fordi, jeg vil, at mine børn skal ikke bo i en flygtningelejr i 2-3 år, uden at kunne få undervisning, uden nogen skoleundervisning, uden nogen ting. Mm. Så hvis man kan lave bedre vilkår, ja, så er det måske også noget, der kan motivere flygtningen til ikke at rejse så langt væk. Og Ole, vi skal også lige strejfe et af de flere punkter, som EU-toppen har diskuteret, nemlig det ømtålige spørgsmål om fælles kontrol med de ydre grænser. Hvis adgangen til Europa er så ualmindelig nem, sådan som EU-præsident Donald Tusk har sagt, hvad vil man så gøre i forhold til europæisk grænsekontrol og kystbevogtning? Ja, men det har EU-lederne en diskussion om her, hvor langt skal vi gå, fordi det er de sådan set uenige om. Årsagen til, at man har den diskussion, det er fordi Europakommissionen har sagt, at til december, så vil de kommissionen foreslå nogle nye tiltag i forhold til øget grænsebevogtning. De vil simpelthen foreslå nogle større, skal vi sige, korps af grænsevagter, som skal kunne sendes ud. De vil foreslå, at der etableres en europæisk kystbevogtning, som man også kan bruge. Og det store spørgsmål er jo selvfølgelig ikke, skal de her kunne sendes afsted, hvis medlemslandene beder om hjælp, fordi der har man sådan set allerede nogle udrykningstropper i dag, man kan sende afsted til grænsekontrol. Spørgsmålet er, hvad gør man? Kan man tvinge grænsekontrol eksempelvis til et land som Grækenland, hvis grækerne ikke beder om det? Så fordi på den måde, så rører det pludselig ved landenes, skal vi sige, nationale suverænitet. Så det er mere der, skal vi sige, problemet ligger. Det er ikke, at når man kommer og hjælper et land, der beder om hjælp, det er, kan man påtvinge sig ind på landets grænser, hvis man ikke selv synes, de gør det godt nok. Godt. Ole, tusind tak. Vi får se, hvad der kommer ud af møderne, og man kan sikkert på DR's andre nyhedsplatforme følge din glimrende analyse af, hvad der sker. Tak, fordi du er med. Ja, så skal vi, nu har vi jo talt en del om Tyrkiet, så lad os springe videre til Tyrkiet, for her eksploderer bomberne med så jævne mellemrum, at iagttagere frygter, at det er begyndelsen på en regulær borgerkrig. I lørdags mistede 97 mennesker livet, da en bombe eksploderede under en fredsmarch i Ankara. Ingen har taget ansvar for angrebet, der indtil videre er uopklaret. Det samme gælder for et selvmordsangreb, der i juli ramte byen Suduc tæt på grænsen til Syrien og kostede 35 mennesker livet. Volden i Tyrkiet, som altså er i vækst, fordeler sig generelt i to kategorier, sideløbende med de to uopklarede angreb udspiller der sig også en blodig kamp mellem den tyrkiske stat og den militante kurdiske bevægelse PKK.
Den 25. juli bombede tyrkiske kampfly PKK-lejre 7 steder i det nordlige Irak, og det skulle blive begyndelsen på en voldsspiral, hvor tyrkiske luftangreb på PKK er blevet besvaret med mord på betjente og soldater i Tyrkiet. Ifølge telegrambyrået Reuters har omkring 70 tyrkiske soldater og politifolk mistet livet siden starten af juli, mens det tyrkiske nyhedsbyrå Andalu hævder, at tabstallet hos PKK ligger på flere end 900 siden den 22. juli. Og så er der, som nævnt lige før, de fortsat uopklarede terrorangreb. Tyrkiets premierminister Ahmet Davutoglu mistænker både Islamisk Stat og PKK for at stå bag lørdagens angreb i Ankara. İlk andan itibaren olayın oluş yöntemi ve şeye baktığımızda genel trendine tabii DAEŞ'i birinci öncelik olarak aldık ve araştırılıyor. Ama bir taraftan da bir dönemdir dediğim gibi ölümsüzler adı verilen kendilerine bir takım timlerin PKK tarafından böyle eylemler yapmak üzere Türkiye'ye gönderildiğini ve bunların bazılarının takip edildiğini, bazılarının internet şey olduğunu biliyoruz. Velkommen omkring bordet til to kendere af Tyrkiet, lektor i historie ved Københavns Universitet, Mogens Pelt, og journalist her i DR og vært på både programmet Arabiske Stemmer og Orientering på P1, Sten Nørskov, også i øvrigt tidligere Mellemøsten-korrespondent, og I har begge to fulgt Tyrkiet i ganske mange år. Pelt, et antal terrorbomber og en række blodige træfninger siden sommerens løb. Ser du Tyrkiet på vej mod en regulær borgerkrig? Ikke hvis man med borgerkrig tænker på den situation, som var borgerkrigsagtig i Tyrkiet i 1970'erne, hvor kan man sige hele landet i forskellige provinser og byer var genstand for kampe mellem højre og venstreorienterede dengang. Hvis vi med borgerkrig mener, at tyrker bekæmper tyrker, så har vi jo nu en fænomen, hvor den tyrkiske stat er i krig med PKK. Det minder sig om en situation, som begyndte i 1980'erne for alvor i virkeligheden, og som er voldsom, at den er nu. Men der er nogle strukturelle ligheder med situationen. Og det er blevet til meget blodig krig med i omegnen af 30.000 dræbte. Ja, præcis. Der er nogle strukturelle ligheder i hvert fald i det her tilfælde med den tid. Og Nørskov, næstformanden, og det er i og for sig samme spørgsmål, men udviklet lidt, kan man sige, for næstformanden i det store, man kan sige, regulære kurdiske parti, HDP, Selahattin Demirtas, han siger til et fransk nyhedsbureau, at han mener, at Tyrkiet er på randen af en borgerkrig. Og altså, det kan man vel ikke fortænke ham i, når han ser det fra det kurdiske perspektiv? Nej, og det er jo også dem, der var offer for bomben i lørdags, som var det værste terrorangreb i Tyrkiet i nyere tid. Mange af dem var medlemmer af hans parti, de var støtter af hans parti. Mange af dem var kurdere, medlemmer af venstreorienterede partier, som samarbejder med det overvejende kurdiske HDP. Det var hans parti, og sådan har det også været ved de to andre rigtig alvorlige angreb af samme karakter, som der har været inden for de seneste måneder. I Suruç, nede på grænsen til Syrien, og lidt tidligere på sommeren i Diyarbakir, den store overvejende kurdiske by i det sydøstlige Tyrkiet. Så det er klart, at set med hans øjne, så ligner det her, det her var et angreb på os. Mm-hmm. Så bare lige for at forstå det og tage din tråd op, Pelt, altså det er ikke en borgerkrig eller Syrien, hvor der er mange forskellige elementer af samfundet, fraktioner, som er kastet ud mod hinanden. Det er en tilbagevenden til den ulykkelige krig, der var op gennem 90'erne. Man kan frygte, jeg frygter det samme som Mogens, at vi er på vej. Vi er ikke slet ikke der i hvad skal vi sige, i omfang, eller i, altså det er slet ikke så alvorligt, der er slet ikke så mange dræbte, som der var op igennem 90'erne. I perioder var det altså rigtig mange tusind mennesker dræbt inden for relativt kort tid. Der er vi ikke, men der er en tendens i den der retning. Og det er jo selvfølgelig meget ulykkeligt, og der bliver jo peget fingre, i hvert fald de involverede parter, HDP siger, at det er Erdogan, der bærer skylden. Vi har haft et medlem af den kurdiske nationalkongres her i studiet, der sagde, at det ligger alene hos regeringen i Ankara, og de siger sjovt nok, at det er kurdernes hang til separatisme og terrorisme i ny og næ, osv. Når du ser på det, Pelt, og i jagter, hvad kan man sige, hele det forløb, der har været under Erdogan og altså aktualiseret nu, hvilket ansvar bærer han for, at Tyrkiet er blevet drevet ud i det, man godt kan sige er en splittelse af landet? Altså hvis vi... Der er to splittelser, kan man sige. Der er en politisk splittelse, polarisering, og det er den, han udlever og gennemlever med sine oppositionspartier i landet. Vi har haft demonstrationerne ved Gezi-parken. Det var et meget, meget lille segment, skal jeg sige, af tyrkisk samfund, som var fanebærer i Gezi-parken. En usædvanlig segment. Det er et par år siden, hvor en del af middelklassen i hvert fald var på gaderne. Ja.
Og så er der dem, som er repræsenteret af det parti, der hedder CHP og MHP2 og de andre store tyrkiske partier. Man kan sige, at der er polarisering også imellem dem. Og det vil jeg påstå er en del af den tyrkiske politiske kultur. Vi kender også CHP i rollen som regeringsparti. Vi kender MHP som med regerende parti osv. Og der mangler det heller ikke på, kan man sige, polarisering. Tyrkisk politik er på det niveau langt du kender mig, en nulsumspolitik. Enten vinder du, eller også taber du, og der er ikke plads til pluralisme. Men han har ikke holdt sig tilbage, altså han har fulgt den tradition fuldt ud, og han regner også med at vinde på det, har regnet med at vinde på det i hvert fald. Nu er der sket noget anderledes, vil jeg sige, som vi kan vende tilbage og til. Og der er jo også, som vi måske kan få udviklet med Steen Nørskov, en regional situation, ikke mindst altså borgerkrigen i Syrien. Men lad os lige blive i Tyrkiet stadigvæk, Nørskov, fordi Erdogan og tilbage til det her legale kurdiske parti, HDP, han har her for ganske nylig sagt, at HDP's folkevalgte repræsentanter, og der skal vi lige huske, at det er et parti, der altså har fået 10% af stemmerne ved valget i juni, dem kalder han terrorister, og han opfordrer til at ophæve deres parlamentariske immunitet. Mm-hmm. Og så er spørgsmålet, altså, når Erdogan, landets alligevel magtfulde præsident, taler sådan om en gruppe folkevalgte kurder, er det så det samme som, at han gør sådan der og ikke vil vide mere af en fredsproces med kurderne? Ja, det vil han ikke. Han har erklæret fredsprocessen for død. Det skete, så vidt jeg husker, måned efter Suruç, angrebet i Suruç, her for et par måneder siden. Der sagde han, nu er der ikke mere at forhandle om, og det var fra det punkt, at i august, at det tyrkiske militær for alvor blev sat ind, og man kan sige genoptog krigen mod PKK efter en 2 år lang pause, hvor Erdogan også satsede ganske meget politisk for at skabe en løsning. Men vil det sige, altså hvis vi følger den udlægning, at Erdogan altså kalkulerer benhårdt med, at enten så falder kurderne til patten, så at sige, eller også så bliver de drevet ud i en altså fortsættelse af den væbnede kamp, og så har man en legal undskyldning for at sætte all in, altså når han ikke vil inddrage dem til synlandet i den parlamentariske proces. Altså, jamen, hvad er spillet, det der proces? Altså, der er flere facetter af det. En af dem er, at med de der lidt over 13% fik HDP, altså det pro-kurdiske parti, ved valget i juni. Det, de gjorde, udover det i sig selv var en præstation og en succes for dem, så ødelagde de også hans regerende parti, altså AKP's flertal, som det havde haft igennem 12 år. Det blev ødelagt med det her valg. Erdogans muligheder for at skabe sig et stærkt præsidentembede forsvandt, fordi hans parti ikke længere havde det nødvendige flertal i parlamentet. Så kurderne, hvad skal vi sige, ødelagde Erdogans drømme om at tage magten fra premierministerposten over i præsidentembedet. Men undskyld, jeg lige overhovedet her. Altså, hvad vil han, og det ser jeg begge to, altså, hvad vil han med et så stærkt præsidentembede? Fordi hvis vi kigger på de 12-13 år, tror jeg det er, AKP har siddet ved magten, så har både han og partiet jo manifesteret, udbygget, cementeret positionen, de har, som I også har gjort os klogere på tidligere i programmet, altså brudt med den kemalistiske tradition, den der var meget sekulær. Man har gradvist islamificeret Tyrkiet, og han sidder godt og nogenlunde solidt. Nogen siger ligefrem, at han er Tyrkiets Putin. Så hvorfor skal præsidentembedet styrkes og forfatningen ændres, Pelt? Ja, det sker den nu, fordi han er forløbet præsident. Han havde håbet på, at det kunne ske, da han valgte at blive præsident frem for premierminister. Men det vil formodentlig lette nogen. Altså, nu er vi over i hans drømmeverden, ja, okay. Fordi det er noget, der ikke har fundet sted endnu. Det vil formodentlig lette hans mulighed for at udøve den magt, han gerne vil have. Og derudover vil han have, håbe han på, formodentlig loyal parti ved regeringsmagten, nemlig AKP-partiet. Så der vil være to stærke bastioner. En forstærket præsidentposition som udøvende magt, eller med flere udøvende myndigheder, det er ikke blevet til noget, og så sit gamle parti ved magten. Det må være en del af drømmescenariet dengang, og det ville jo have styrke evnen til at gennemføre de politikker, han ønskede. Og I ved jo om nogen, fordi I har fulgt landet igennem mange år, at går man lidt tilbage i historien, det kunne være 60'erne, 70'erne og 80'erne, jeg tror også, vi har nogle billeder fra 80'erne, så har militæret traditionelt spillet en rolle. Det her nogle billeder fra 1980, skal jeg sige, et militærkup. Og der er jo folk, der nu siger, jamen, hvor er militæret, som jo altså tidligere har interveneret, når de har set noget politisk, de ikke brød sig om, Steen Nørskov? Hvor er militæret? Jamen, i de sidste mange år har militæret været på kasernerne, har holdt sig, eller er blevet tvunget ud af politik. Altså den, da AKP kom til magten i 2002, Erdogan tog fat i de år, der fulgte, hvor Tyrkiet nærmede sig EU, i den der europæiseringsproces, der lykkedes det jo Erdogan og hans folk at svække militærets magt. Man fik nedlagt det nationale sikkerhedsråd, som generalerne havde brugt til gang på gang, og gribe direkte ind i, især selvfølgelig i sikkerheds- og udenrigspolitik, men man tvang simpelthen soldaterne tilbage til kasernerne, og det er sket
meget effektivt. Og man kan sige, nu er de måske kommet lidt ud af kasernen igen, fordi Erdogan har sendt dem i krig jo, i de sydlige Tyrkiet og ind over grænsen til Irak i krigen mod PKK. Men de er blevet et mere lydigt redskab i magtens hænder, kan man sige, end tidligere? De er ikke længere samme selvstændige agerende enhed med de nødvendige strukturer. Husk på, der var en meget vigtig pointe med tyrkisk militær og dets evne til at lave kup efter deres første, måske man sige, grundlæggende kup i 60. Nemlig, at de sikrede sig nogle institutioner, der gjorde det muligt for dem ikke bare at lave et kup, men også trække sig tilbage uden besvær, fordi de havde en stor del af magten i forhold til parlamentet. Det havde det her National Sikkerhedsråd, som Sten nævner, og det var noget, som også kunne kue parlamentet, altså man kunne forhindre ting at nå frem dertil. Det vil sige, det var ikke så risikofrit, det var ikke særlig let at trække sig tilbage, når man lavede et kup. Nu står de, hvor de stod i 60 eller før 60. Hvis de laver et kup, er det simpelthen risikabelt, fordi de risikerer at sidde med magten alene, og hvor en pokker skal de trække sig tilbage, de er ikke erfaring for at være særlig god til at styre landet, det ved de selv, og så skal de andre til at komme med ind. Så det er en anden situation strukturelt. Så når en så traditionel og stærk i sagens natur spiller, som herren er blevet domesticeret på en måde, blevet tæmmet, og man ikke har en stærk politisk opposition i Tyrkiet, hvor skal viljen til at trække fri af den her voldsspiral så komme fra? Altså, hvem har viljen til at gøre det, Nørskov? Det er virkelig, virkelig svært at svare på. Altså, der er ikke, hvad skal vi sige, i det tyrkiske parlament en gruppe partier, som, hvad skal vi sige, kan forme et mere demokratisk sindet flertal, som vil konsensus og som vil freden med kurderne. Det kan jeg ikke få øje på. Jeg synes faktisk, det er svært at se, hvor den her bølge af vold skal slutte. Altså, det er meget stærke kræfter, som har sat den her voldsspiral i bevægelse. Og også på grund af den svære situation, der er med Tyrkiet som medspiller i konflikten i Syrien, så er det rigtig svært at se, hvordan det skal stoppe. Ja, og knyt lige et par ord til Syrien, fordi vi var inde på det indledningsvis, at der jo altså er et regionalt perspektiv i det her. Altså, man kan selvfølgelig godt sige sig selv, at blodig uro i nabolaget ikke er godt for Tyrkiet. Men altså, på hvilken måde er hvad kan man sige, Syriens sammenbrud problematisk også for Tyrkiet i den her sammenhæng? Jamen, det gør det faktisk enormt svært for Erdogan eller for den tyrkiske regering at skabe en situation, hvor det... Man kan starte den her diskussion flere steder, men altså, det korte og lange er, at den udenrigs- og sikkerhedspolitik, som I havde Davutoğlu, premierministeren, oppe på bagskærmen til at starte med, han var designeren af Tyrkiets og AKP's udenrigs- og sikkerhedspolitik, som gik ud på at skabe fred med alle de naboer, ikke mindst i Mellemøsten, som Tyrkiet gennem mange år havde lagt sig ud med. Den er jo brudt sammen. Den politik er brudt sammen. Tyrkiet har igen fjender hele vejen rundt næsten. Og aller værst jo er Tyrkiets forhold til Syrien brudt sammen med borgerkrigen. Tyrkiet er involveret på alle mulige måder i krigen i Syrien. Og det komplicerer bare det hjemlige spil. Og det er dødkompliceret, og det vil man formentlig også opfatte hjemme i stuerne, hvis ikke man dagligt beflitter sig med tyrkisk politik. Men Pelt, altså en udenrigspolitik, som har lidt skibbrud, i hvert fald i forhold til det, der var den oprindelige plan, og det, man lykkedes med i en periode. Omvendt så har vi lige hørt jo Ole Ryborg gøre os klogere på, at der er noget, der tyder på, at Ankara jo er blevet vinket ind i varmen af Bruxelles, og der bliver noget gensidig aftale her. Altså tidligere ville man jo nok have set et Bruxelles, et EU, som var mere fremme med kritik af Tyrkiet, men altså det forstummer måske. Altså hvad betyder det for en i øvrigt trængt præsident Erdogan? Ja, altså jeg tror ikke, det kommer til at spille en afgørende rolle i forhold til valget den 1. november, hvis det i øvrigt finder sted. Og udsigten til det valg er jo nok, at vi får et parlament, sandsynligheden er stor, som ligner det, vi har nu. Det vil sige, ingen parti er i stand til på egen hånd at komme til at danne regering. Og så er vi jo i en situation, hvor man må spørge sig selv, hvad sker der så? Det her, det minder strukturelt, for nu at gå lidt tilbage i historien, om 1950'erne, hvor vi også havde en periode, hvor der var stærk polarisering i tyrkisk politik. På det tidspunkt var det regerende parti mere og mere på vej til at blive uvenner med det gamle kemalitiske etablissement, men de så ud til at ville vende vandene i 1960, og så rykkede militæret ind og afsatte den premierminister. Så her var militæret altså løsningen, i gåseøjne løsningen, og kemalisterne gik så sammen med militæret. Her er der ingen udsigt til, eller ikke nær samme udsigt til, at de kan fortsætte magten alene, og så kan de under tvang blive nødt til, altså ved at mærke regeringspartiet under statsministeren, og indgå en koalitionsregering.
Det vil jo parkere Erdogan lidt på sidelinjen i forhold til, hvad han drømte om i hvert fald. Og så kan man sige, med en udenrigspolitik i forhold til Mellemøsten ligger i ruiner, så er der pludselig et springbræt. Det kan godt være, at man ikke får opfyldt alle sine ønsker, men for at lave en ærefuld, om at så må sige, tallerkenvending og satse sig på det. Vi så det i 60 meget dramatisk forandring af eller i slutningen af 50'erne af Tyrkiets udenrigspolitik, netop fordi Mellemøsten politikken brød sammen under samme premierminister, og vi vendte i en anden retning. Det er ikke umuligt, men altså, man kunne forestille sig det. Vi kan jo ikke lave nogen konklusion her, så vi kommer til at lukke, men vi vil naturligvis forfølge, jeg har sagt, det tyrkiske spor med fuld tyrkisk musik frem til valget 1. november, og også dække det så godt vi kan. Sten Nørskov og Mogens Pelt, tusind tak, fordi I var med. Så tak. Ja, fra den tyrkiske trykkoger skal vi videre til et andet voldsplaget sted, nemlig Israel. Der er politiet og hæren i gang med en større operation i forsøget på at dæmme op for de mange knivoverfald, der har hærget især Øst-Jerusalem de seneste uger. Samtidig erklærer Israels premierminister Benjamin Netanyahu, at han er villig til at mødes med præsidenten for det palæstinensiske selvstyre Mahmoud Abbas. De israelske myndigheder har udkommanderet ekstra soldater for at hjælpe politiet med at kontrollere indfaldsvejene til Jerusalem og bevogte forskellige dele af byen. Der har været tiltagende uroligheder mellem palæstinenser og israelere gennem den seneste måned, efter at de israelske myndigheder begrænsede adgangen til Al-Aqsa-moskeen i Jerusalem. 8 israelere er blevet dræbt i palæstinensiske kniv- og skudattentater, mens 31 palæstinensere er blevet dræbt af israelske sikkerhedsstyrker, blandt dem 14 personer, som angiveligt er gerningsmænd til angrebene. I call for this repeatedly, including in my recent speech in the UN. I'm perfectly open to it now. I've been talking to John Kerry and other leaders about such a meeting. I think it's potentially useful because it might stop the wave of incitement and the false allegations against Israel. So I'd be open to meetings with Arab leaders and Palestinian leadership in order to stop this incitement and set the record straight. Og så er vi igennem til Jerusalem, til Berlinskes korrespondent Allan Sørensen, som i mange år har boet i Israel. Allan, en bølge af dødelig vold, som vi lige har været inde på, er skyllet hen over Jerusalem og Vestbredden de seneste dage. Kan du ikke lige indledningsvis give os et indtryk af, hvordan de blodige begivenheder påvirker hverdagen i Jerusalem? Aften er vejret fantastisk, og torsdag aften er en gå-i-byen-aften i Jerusalem. Men der er altså ikke særlig mange mennesker, der færdes i gaderne i øjeblikket, og det er de forskellige kvarterer, især i det vestlige Jerusalem, der er tomt i gaderne. Og det hænger selvfølgelig sammen med, at mange af de israelere, der bor i Vest-Jerusalem, de simpelthen frygter for, at de vil blive nye ofre i nye palæstinensiske angreb. Og derfor holder de sig hjemme og undgår i hvert fald de steder, hvor mange mennesker plejer at opholde sig på busstationer og i det centrale Jerusalem. Og det er på trods af det massive politiopbud, der er i Jerusalem, der er blevet udstationeret masser af betjente og også soldater i byen, men det giver ikke den almindelige borger den tryghedsfornemmelse, de søger. I Øst-Jerusalem mærker man også den samme angst, eller en angst generelt set, fordi mange af de palæstinensere, der typisk arbejder i den vestlige del af byen, de bliver hjemme fra arbejde, dels fordi de er bange for at færdes i den vestlige del af Jerusalem, men også fordi at de frygter, at de skal igennem polititjek og måske møder soldater, og at det kan ende galt. Så mange af palæstinenserne er også bange og bliver hjemme de her dage. Allan, nu sagde du, at de israelske myndigheder udkommanderede et større antal, eller et stort antal ekstra betjente og også soldater. Hvad med de palæstinensiske myndigheder, selvstyremyndighederne på Vestbredden? Hvad kan de, hvad vil de for i forhold til at opdæmme volden? Det er et godt spørgsmål. Som jeg ser det, så ser det ikke ud som om, de kan særlig meget. Fordi hele den her voldsbølge netop handler om, at Mahmoud Abbas, den palæstinensiske præsident, han ikke har særlig meget greb omkring de mange unge palæstinensere, der kaster med sten og også angriber israelere med knive. Det er ikke nogen, han kan tale direkte til, og derfor fører han er begyndt at føre, og har også de seneste uger ført, en temmelig hård tone over for Israel, og det opfatter den unge befolkning i Øst-Jerusalem og også andre steder på Vestbredden, det opfatter de som et grønt lys for, at de kan fortsætte kampene. Mange af de palæstinenser, jeg har talt med i dag, siger simpelthen til mig, Mahmoud Abbas' tale i går
giver os grønt lys til at fortsætte. Han har slet ikke noget mod, at vi fortsætter. Og Allan, hvis der er en samklang mellem det, man lidt forenklet kalder gaden, og så den politiske elite, altså præsident Abbas, er det så, som du tolker det ens betydende med, at den her voldsspiral vil forlænge sit liv, i hvert fald fra palæstinensisk side, og altså udvikle sig til det, mange taler om, altså en ny intifada, en folkelig palæstinensisk opstand imod Israel? Det er meget svært at sige. Det kan gå i sig selv i løbet af nogle dage, nogle uger, og det kan også, altså det modsatte kan også ske. Det, der er vigtigt her, er, hvis de væbnede organisationer, de væbnede palæstinensiske organisationer for alvor begynder at koble sig på den opstand, der faktisk har kørt de seneste 3, 4, 5 år, bare nogle gange med højere bølger og nogle gange med lavere bølger. Men så længe der ikke er en udsigt for palæstinenserne til en eller anden fredelig løsning, så fortsætter den her konflikt nogle gange mere intens end andre. Men det vigtige her er, kobler de væbnede organisationer sig på, eller gør de ikke? Det er selvfølgelig det ene vigtige spørgsmål. Det andet er, hvad de, der har den politiske indflydelse, kan nå frem til. Og her til aften, det tror jeg også, jeg fik nævnt i mit oplæg, der siger Netanyahu, at han er villig til at mødes med Mahmoud Abbas. Ligger der noget reelt i det løfte, eller er det blot teatertorden, tom retorik? Tom retorik, vil jeg sige, fordi Netanyahu ved udmærket godt, at Mahmoud Abbas, han kan ikke møde Netanyahu, som tingene er i øjeblikket. Det vil være fuldstændig meningsløst. Dels fordi de heller ikke kan snakke om noget. Den israelske regering har en række punkter, som de ikke vil have på bordet, og ligeledes har palæstinenserne. Så de ved, der ikke er noget at snakke om. Så det er mere et gimmick fra Netanyahu's side. Men den amerikanske udenrigsminister John Kerry er på vej herned i løbet af næste par dage, og der skal parterne forsøge at finde en løsning omkring tempelpladsen i Jerusalem eller Al-Aqsa måske. Hvordan enes man om, at den del af Jerusalem ikke bliver årsag til vold videre frem i tiden? Godt, vi kigger også med frem. Allan Sørensen, tusind tak, fordi du havde tid til at være med. Hermed er vi kommet til vejs ende, ikke mere ufred og dødelig vold. I denne udsendelse i morgen aften får vi blandt andet besøg af den anmelderroste og bogaktuelle forfatter Jan Sonnergaard, som i sin nye roman tager livtag med selve livet, herunder velfærdsstaten, dominerende kvinder og vingeskudte idealer. Tak herfra.